Som værende en person, der voksede op i et sekulært samfund, så havde man selvfølgelig altid en vis skepsis over for religion. Som så mange andre danskere, så før jeg blev muslim, så var mit syn på islam meget dirigeret af mediernes fremstilling af islam. Mit syn på islam, inden jeg blev muslim, var måske præget af, at jeg mente, at muslimer var sådan lidt tilbagestående. Jeg var muligvis en lille smule racistisk. Personligt havde jeg ikke noget forhold til islam, da jeg ikke levede blandt muslimer. Og dermed som mit eneste indgangsvinkel til islam var medierne. Så jeg en masse unge muslimer bevæge sig i samfundet, ikke forholde sig til deres levemåde. Og jeg synes, det var hykleri. Jeg kunne ikke lide det. Jeg tænkte, hvad er det her for nogle mennesker? De siger på den ene side, de går så meget op i deres religion, og så vælger de at gøre det modsatte af, hvad den siger. Hvis man er oprigtig, så kan man ikke komme udenom det faktum, at islam er sand. Når du spørger mig, hvorfor jeg er blevet muslim, så kan der i virkeligheden ikke være nogen tvivl. Fordi islam kommer med nogle knivskarpe argumenter for den sandhed. Og når den præsenterer nogle beviser på en knivskarp og absolut måde, som overbeviser menneskets forstand, så kan der ikke være nogen tvivl om, at en person tager imod den her levemåde. Islams rationelle aspekt tiltrak min opmærksomhed, og dermed kunne jeg konkludere og acceptere og erkende ideen om tilstedeværelsen af en skaber. Jamen altså, jeg er muslim, fordi jeg erkender eksistensen af en skaber, der har nedsendt et budskab til menneskeheden igennem sin profet Muhammed. Fordi islam, i modsætning til alt andet, er sandt og faktisk kan bevises. Islam fremstiller selv nogle argumenter, fremstiller selv en bevisførsel for sin sandhed. Jeg er muslim, fordi at islam giver mening, fordi islam det overbeviser mig, fordi at islam præsenterer spørgsmål omkring livet og døden og oprindelsen og skabelsen og alle de her ting på en fyldestgørende og intellektuel måde. Islam præsenterer en fuldkommen levemåde. Jeg har fundet ud af, at islam er den eneste ideologi, der appellerer til menneskets tænkning og til menneskets natur. Når du spørger, om jeg er dansk muslim, så lyder det også for mig i spørgsmålet som om, at jeg på den ene side skal være tilhænger af de vestlige værdier og være dansk, og på den anden side skal være muslim som være noget sekulært. Islam er ikke sekulær. Islam er ikke en blanding af demokrati og en eller anden religiøs livsanskuelse på den anden side. Islam har sit eget system. Jeg er hverken en dansk muslim, eller en mellemøstlig muslim, eller en arabisk muslim. Jeg er bare muslim. I islam, at der skelner man ikke imellem nationaliteter, hudfarve eller sprog. Så jeg er kort og godt muslim. Nej, jeg ser ikke mig selv som en dansk muslim. Men på den anden side, så ser jeg mig heller ikke som en anden type muslim. Jeg ser bare mig selv som en muslim. Jeg ser mig selv som en person, som har fundet sandheden i nogle værdier og en ideologi, som jeg har valgt at følge, fordi jeg er overbevist om den. Og den her islam har sagt og dikteret, at vi hedder muslimer, og det er det, der er vores identitet. Og den identitet er ens lige meget, hvor vi befinder os i verden. Jeg er muslim, og jeg er på ingen måde en dansk muslim. Jeg er muslim ud fra det perspektiv, at Allah han har nedsendt et budskab til hele menneskeheden. Og han afgør ikke, at man er muslim ud fra landegrænser eller bestemte værdier, eller et bestemt tilhørsforhold. Andet end, at jeg er muslim. Altså islam er et budskab til alle mennesker, som ikke differentierer mellem køn og race og etnicitet. Jeg er afskåret fra det her samfund, i og med at jeg ikke deler de samme værdier som det her samfund. Men i den praktiske hverdag, så er det jo ikke fordi, at jeg bor i en lille hule og ikke kommer uden for døren. Nej, jeg har forhold i det her samfund. Jeg har en arbejdsplads, jeg har en familie, jeg har en skole. Jeg har mennesker, som jeg færdes iblandt. Sharia for mig, det er faktisk alle de islamiske lovregler. Det er alt fra bønnen til almissen, til politisk arbejde, til at forsørge sin familie. Altså alle de regler, som islam dikterer, det er sharia for mig.
Sharia for mig er et spørgsmål om min levemåde. Sharia for mig er et spørgsmål om mit forhold til mig selv, mit forhold til andre mennesker og mit forhold til den almægtige skaber, der har skabt hele universet. Sharia, det er skaberens lovgivning. Det er skaberens påbud og forbud, som er blevet åbenbaret til menneskeheden igennem et sendebud. Altså for mig som muslim, der betyder sharia vejen eller stien, det vil sige vejen til Allah, til at opnå Allahs tilfredshed. Jamen sharia for mig, det betyder det grundlag, jeg har valgt at basere mit liv på. Det vil sige de lov og regler, jeg følger i mit daglige liv. Det er det, som fortæller mig, hvordan man lever et godt familieliv, hvordan man opfører sig, hvad man skal prioritere. Så sharia, det er mange ting for mig. Det er noget, som former hele min dagligdag. Altså det islamiske kvindesyn dikterer, at kvinden er en ære. Hun er et tænkende væsen, hun er et menneske på lige fod med manden. Hun er en, der har den samme værdi som manden i den forstand, at hun er her på jorden for at tjene sin skaber lige så vel som manden er. Demokratiet er en utopi, og demokratiet det kan ikke realiseres. For mig betyder demokratiet, at mennesket det lovgiver, mennesket afgør, hvad der er rigtigt og forkert, og godt og ondt. Og det harmonerer ikke med mit syn på eksistensen af en skaber. Eksistensen af en skaber betyder for mig, at han skal blande sig i livet. Og det her, det stemmer ideen om demokrati ikke overens med. Fordi der er mennesket i centrum. Mennesket afgør, hvad der er rigtigt. Mennesket afgør, hvad der er forkert. Hvis du med de danske værdier mener demokrati, jamen, så mener jeg, at der er en diametral modsætning mellem demokrati og islam. Altså fordi demokratiet dikterer jo, at det er mennesket, der er i centrum. Det er mennesket, der selv skal fastlægge, hvad der er rigtigt og forkert. I tråd med ånden fra renæssancen og oplysningstiden. Og i islam er det anderledes. I islam der er det skaberen, der lovgiver. Der er det skaberen, der fastsætter, hvad der er rigtigt og forkert. Og mennesket accepterer det her, fordi mennesket har forstået, at skaberen er den, der kender mennesket bedst. Så her der er en klar modsætning mellem islam og demokratiet. Så betragter jeg demokratiet som værende et produkt af menneskets begrænsede viden og begrænsede forstand. Og således at demokratiet bliver en idé om, at mennesket er i stand til at lovgive, hvilket menneske jo ikke kan, da mennesket ikke kan skelne mellem, hvad der er godt og hvad der er ondt. Demokratiet er først og fremmest falsk. På alle måder. For det første er det uladsiggørligt, hvilket realiteten viser sig. For det andet, så selv hvis det var ladsiggørligt, selv hvis folk kunne blive enige omkring en lov og en regel, så har mennesket i sidste ende ikke evnen til at lovgive. Mennesket har ikke evnen til at se konsekvensen af en handling.